Hej og velkommen til endnu en sæsonanalyse her på Cykelfilosofen. Hvis du ikke har set de tidligere episoder, jamen så vil jeg sige tjek dem ud. Jeg har blandt andet snakket om Fuglsang, Askren, Søren Krav, Jonas Vingård og flere af de danske profiler fra World Touren. Og i dag der skal vi snakke om nogle af dem, som også bliver store profiler på World Touren i fremtiden, allerede har vi sig frem og lavet store resultater i deres karriere. Men også nogle rytter, som jeg vil sige, for at bruge sådan rigtig Rolf sørensen begreb, de er lige på vippen, til at slå igennem og blive The Next Big Thing. Og det er jo ikke <coughs> sikkert, at vi kommer til at se dem gøre det, men det er i hvert fald interessant nonetheless. Den første rytter, vi skal snakke om, det er den 24-årige Andreas Kron. Den unge mand fra Albertslund, som er blevet en, en, en rigtig stærk pontør, øh, som også kan køre bjergetapper, og øh, har kørt en, en, generelt set en, en flot sæson. Vi kan se på hans, øh, hans ranking her, jamen så er han jo stille og roligt blevet bedre og bedre, og hans 21-sæson og, øh, og 22-sæson blevet på sejre. Det gjorde hans 22. sæson ikke, men hans 22. sæson har til gengæld budt på flere flotte resultater, hvor han kører med op omkring de sjove placeringer i de store løb. Går vi ned og starter, og vi ligesom skal fortælle historien om Andreas Kron's år, så er det jo, at han kører rigtig, rigtig mange forskellige type løb, som passer godt til ham. Lad os bare starte med at kigge på starten af Andreas Kron's sæson her. Det første løb han kører, det er det her Trofeo Calvia. Han kører alle de her trofæoløb, som er det gamle Mallorca-rundt, som så er blevet gjort til fire indæs-løb på Mallorca, til ligesom at starte sæsonen. Og kører nogle fine resultater hjem. Blandt andet bliver han 13 i øh, en af løbene hernedefra. Så kører han det her klassiker Jern, som vi har snakket om, som er det her Grus-løb, -øh, der skal være den nye paradange til en form for. Det er en, det er en spansk version <coughs> af Stradate. hvor han kører en en flot øh, 9. plads hjemme, det er jo ikke et løb, man laver et som bare, bare man kan se her på løbet, så er det jo ikke et løb, man laver et godt resultat i, med mindre man er dygtig til at køre på cykel. Det øh, giver lidt sig selv. Øh, fordi det, det, er bare en, en, en svær rute. Så kører han Tour øh, de team øh, et Dovar, hvor han vinder Youth Classification i. Han kører også en 7. plads hjem på den etape her, som er sådan en rigtig Andreas Kron-etape, fordi at der er der mange af sprinterne, der er blevet sat, og så er han hurtig i sådan en decimeret gruppe, og vi kan se, at de folk, som han spurgte med, også er, øh, eller ikke spurgte med, de kommer også ind øh, noget for men han, han vinder i hvert fald over via Mo i, øh, i spurten ham, og Mathias Breinholt øh, fra Rival. Men igen, et fint resultat. Øh, ikke så meget mere at sige ud over det. Kigger vi over hans ellers klassikersæson, så ligger han jo i det der lege, hvor han er med, men uden at være sådan sindssygt farlig. Øh, Blandt andet det her Fauna Den Classic her, som han kører et rigtig, rigtig flot løb i. Strade bliver en 24. Er. Det er heller ikke nemt i, på, i, på, en, på en hård strade rute øh, som altid. Øh, laver ikke de helt store resultater, når det kommer til ah, den er klassikerne Og det er jo, hvad det er. Øh, fordi at det er her klassikerne så starter han ikke i Flash Valon. Går ud fra, at det er noget, noget sygdom, der, der ligesom holder ham ude herfra. Og så er han heller ikke med i Liège på grund af det. Og det vil sige, så er den del af sæsonen ligesom forsæsonen ligesom øh, færdig. Og der kan man tale om, at han har haft en okay forsæson. Man kan så måske tage 4 dage ved Dunkirk med, øhm, som et, et relevant løb, hvor han bliver toer i Youth Classification igen. Men generelt set er øh, at Dunkirk jo ikke et løb, der ligger perfekt til Andreas Kron. Det, det er et løb, han godt kan køre, fordi han er, han er dansker på den måde, at, at alle danskere har ligesom det der danske terræn ind under huden. Med at der er masser af sidebind, det er måske vådt, det er måske små veje, men det, det, det er jo ikke det terræn, Andreas Kroner er bedst i. Hvis vi kigger på en sejre, så skal det helst gå en del opad, før han er en af de bedste. Øhm, Tro, Bong, Leon, øh, bliver han 12'er i, og lad os bare lige sådan tage det ud og sige, det er jo et øh, rimelig interessant resultat, hvis man kigger på ruten her. Fordi det er jo en, en rute, som jeg har snakket om det før, det er jo et løb, det er, langt hen ad vejen er det jo et løb, som som i sværhedsgrad ikke er langt væk fra en Flandern rundt og fra en paris Det er et meget, meget hårdt løb, så det er et ret godt resultat. Og så kommer vi til hans sæsons bedste resultat indtil nu. Der er blevet lavet den her joke i Radio Tour om, at så længe løbet ligger i Schweiz, så kører han godt, og det kan vi også se her på de to løb, der kommer nu, som er to løb. Vi har det her kartonløb her. Øhm, som er et, øh, hvad kan man sige, der er kriterium, så kan det løbe. Det, det, man kører ind på en rundstrækning, og så skal man op over den her Rotberg øh, bakke en del gange, og øh, der var han rigtig, rigtig god den dag. Jeg, jeg så sig løbet og var med rigtig meget, og, og, ender med at komme hjem sammen med øh, Mark Hirschi, Schachmann, Rota øh, og Simmermann, og det er jo klasserytter, han er oppe at køre med her, specielt øh, Hirschi og Schachmann er jo på sådan en rute, der er vanvittigt gode og her er de selvfølgelig topmotiveret for at vinde på hjemmebane. Så kører vi Schweiz rundt, og øh, i Schweiz rundt, der får vi øh, igen at se, at Andreas Kron er en, blevet en rigtig, rigtig stærk rytter. Blandt andet så vi her på 11. etape, at han kører altså godt med hen over den her øh, savtakkede afslutning her. Og det er jo sådan noget, hvor man skal holde øje med, kan Andreas Kron køre godt på de type etapper her, så er der bare en implikation for, hvad for nogle type løb han kan vinde i fremtiden. Og øh, her ser vi, at han kører så fint op øh, med mange af de rigtig gode rytter på sådan en dag som i dag, og, og slår jo rytter, som der er også specialister på sådan noget her, som Martinis, Hirschi, øh, Pitcock, øh, Matthews, øh, Evenepoel, øh, you name it. Så Schweiz rundt bliver endnu en succes for, ham og så kommer der ellers, øh, øh, hvad hedder det, Tour de France, og hvis vi taler om hans Tour de France øh, etaper, og man siger, at der, er jo, der er jo faktisk mange etapper, han kører godt på, blandt andet op til flyvepladsen, øh, er det i øh, eller er det Mende, skal vi se, øh, der. det er Mende-etappen her, hvor han jo selvfølgelig øh, på den her nedkørsel her får en punktering, op, og var ellers med øh, de forreste hjem, øh, så det kunne have blevet til en potentiel etappesej den dag, og så, så laver han jo den her 4. plads her i den her spurt. og hvis man bare kigger på top 10 her, så for mig at se, så er det her et godt eksempel på Andreas Krohns øhm, hvor, hvor god en spurt han egentlig har fået og hvor holdbar han også er som rytter fordi han, han bliver kun slået af Matthews, Walfanart og Pogacar den her dag her øhm, og slår jo resten af feltet, det er jo Tour de France -fældet, så det vil sige, det er alle verdens ud over det han slår øhm, i den her lille punch afslutning som som var en af de der indikationer for hvad vi kan forvente af Andreas Kron på sigt øhm, og en super liens Tour de France, han egentlig kører i den forstand, at jeg synes, at man kan se, at han prøver så hårdt, han overhovedet kan på at være med i alt det, han kan være med i. Og det er bare så fedt at se sådan en som ham, der har så meget at gå på mod. Derefter så kommer der sygdom ind i billedet, og resten af sæsonen går stort set med at være syg for Andreas Kron. Han finisher ikke de her fire løb, efter han har haft corona og ikke i form. Og så kommer vi til afslutningen på sæsonen, hvor at han kører nogle af de her forskellige øh, italienske indlægsklassikere, hvor han bliver syg i Toskana, 8 i Sabatini og øh, 9 i Veneto Classic. Og specielt Veneto Classic, var han, var han lå han mere til et top-top resultat på den her vanvittige, øh, hårde øh, afslutning, som de kører. Blandt andet den her Diesel Farm-bakke øh, var helt fantastisk at, øh, at se. Den håber jeg, de kører igen i fremtiden. Um, så hvis vi skal slutte af med at give ham en karakter, jamen jeg synes, Andreas Kron sæson fortjener sådan en, øh, en 5 ud af 10. Fordi han vinder ikke, og han vandt altså sidste sæson, og derfor så får man nogle forventninger. Og det er faktum, at han ikke hiver en sejr hjem bare en gang i år, fordi hvis han havde gjort det så er jeg måske giver han 7 af, af, af 10. Men jeg synes også, at man skal tage hans egen kommentar, hvor han har udtalt, at han synes, at han er bedre i år. Og jeg synes også, at man kan se, at han rækker ud efter noget større. Problemet er jo, at det er det, alle de bedste rytter gør. Og det er lidt det der fuldt fænomen som vi har snakket om nogle gange før at øhm, Fuglsang har ambition om at være verdens bedste cykelrytter. Derfor så vinder Fuglsang ikke lige så meget, som han kunne vinde de sidste to år. Fordi hvis Fuglsang kørte mindre løb, så hvis Fuglsang han sagde, at jeg satte sig på Katalonien rundt, jeg satte sig på øh, Andalusien, jeg satte sig på Tyrkiet rundt, jeg satte sig på, du ved, Østrig rundt, jeg satte sig på de her løb her. Øh, altså det vil sige, at det samme tidspunkt bliver der som regel kørt nogle endnu større løb øhm, eller det ligger ikke et godt sted i forhold til forberedelsen til nogle af de store løb, så vil vi også have set Fuglsang vinde en 2-3 etabeløb i år, eller måske 4-5 etapper. Men Fuglsang går bare efter at vinde de største løb. Respekt for det. Problemet er, så vinder du bare ikke ret tit. Og det er det samme fænomen, vi ser her med Andreas Kron. Så kigger vi mod næste sæson, så vil jeg sige, at Andreas Kron har rigtig gode muligheder for at slå helt igennem han har niveauet til det, hvis han kan undgå sygdomsstyrt og alle de her ting her, fordi han er også uheldig med styrt i Amstel blandt andet, der styrter han vist, så vidt jeg kan huske, eller er det på branchepejl, han styrter en, så jeg skal lige gå tilbage og kigge igen. Jeg mener, han styrter i finalen i Amstel, også i år. Og det vil sige, at han sidder med i nogle af de store løb, hvor det er interessant, men det går bare ikke. Så hvis jeg var Andreas Krons træner og hans manager, så vil jeg gøre præcis det samme, jeg faktisk havde gjort i år. Giv ham nogenlunde det samme løbsprogram. Den eneste forskel er, at jeg vil prøve at udtage et måske lidt stærkere hold rundt omkring ham tit. Fordi, og det er jo også bare et lotto-problem, ikke? Altså, de har bare stillet med nogle mærkelige hold i mange løb i den forstand, at hvis du skal Andreas Kron til at shine, så skal det være blanding mellem et rigtig hårdt løb over en hel dag, og det faktum, at du har nogen, der kan hjælpe ham ind i de tidligere finaler, Uh, altså det vil sige, at man kan lave det her et to angreb, hvor der er en eller anden hjælperytter, der kører ham uh, kører ham ligesom i, i stilling på de her bakker her, eller angriber med ham på nogle bakker, og ligesom giver ham den her buffer til at komme helt ind i finalen, og måske komme afsted alene på et tidspunkt. Uh, og det, den taktik vil jeg gerne se mere omkring Græs Kron i mange løb. Ellers så synes jeg bare, at vi skal glæde os til at se ham, fordi vi ved, at han kommer til angreb, og vi ved, at han kan, han kan spurte i en lille gruppe, og vi ved, at han han kan være med i 75% af alle løb i løbet af en sæson. Der kan han være med, hvor det er spændende. Så hvis du hører det, Andreas, så vil jeg sige øh, fed kørestil, og øh, jeg håber, at vi ser mere til den her i 2023. Men øh, det er min lille Andreas Kron gennemgang af hans sæson. En fin sæson, men uden at vinde. Han, øh, han gør det jo fantastisk i de løb, hvor at, øh, man kan sige, at det er svært at gøre det godt i. Der gør han det stadig sindssygt godt. Er bare lige lidt til de store sejre, road Tour sejre en tur-sejre osv. Og, um, og hvis vi taler sådan rent, uh, hvad løb bør han køre? Jeg synes ikke, han skal køre Tour de France. Hvis jeg var Andreas Kronens manager, så vil jeg sige, kør to Grand Tours i stedet for. Kør Giro, Vuelta, få dobbelt så mange uh, etaper, uh, basically. Uh, lidt mindre konkurrence end der er i turen, men der er bare så meget, der ligger til ham både i... Uh, nu, nu er det så bare lige sådan næste år at der er ruten rimelig vanvittig til ham i form af, af turruten. Turruten bliver ikke bedre til Andreas Kron næste år. Så måske ikke lige næste år, men som, som udgangspunkt er han en rytter, som, som jeg tænker sagtens kan køre øhm, Gito, øh, Gido også øh, ind i, i, et år, fordi det giver bare mening. Altså, der er så meget i Vuelta ind Så det er Andreas Kron. Lad os hoppe videre til næste rytter. Den næste rytter, vi skal snakke lidt omkring, det er Alexander Kamp. Alexander Kamp er dansk mester i den her sæson her, og øhm, kører nogle flotte løb generelt set. Alexander Kamp er jo blevet 28 år gammel, og er den her øhm, ufattelig svær rytter ind, jeg placere, fordi hvor man kan sige, at Andreas Kron er en lidt lettere version af en ponchør, så er Alexander Kamp en lidt tungere version af en ponchør. Så på den måde, så vil jeg, vil jeg gå så langt som til at sige, at han er... Han er svær at placere i, hvor god er han. Fordi når han er rigtig god, han bliver jo kaldt mesterskabsrytter og kigger vi på hans bedste resultater sådan i igennem hans karriere, så vinder han jo lidt hister her, øh, nogle interessante etapper. Øh, Yorkshire-etappen står meget klart for mig, det er forfærdeligt værd. Han har vundet to DM, øh, men er også en rytter, som der, der, er svært ligesom at regne ud, hvornår er han i form, hvornår er han motiveret, hvornår er han ikke, hvad er hans specialer i virkeligheden, og hvornår, hvornår ser vi sådan Alexander Kamp være konstant. Um, han er meget, meget svær for mig at placere. Også en rytter, som jeg har... Jeg, jeg, har rent psykisk er han svær at få indsigt til udefra, fordi man har nogle rytter, som, som er, du ved, lidt Andreas kron som er uh, skelmos som er den her gå på om unge, unge uh, du, du, tror på dig selv, du, du, du har karrieren foran dig, du, du tror på, at du kan blive til noget, hvor Alexander Kamp for mig har været sådan en person, hvor han virker til at være lidt mere Øh, fly og flamme i form af at enten så tror han slet ikke på sig selv og så skinner det sådan lidt ud af hans af hans, af hans, øh, af hans væsen eller så har man en følelse af at han ser sig selv som den største don og, øh, og på den måde så har jeg lidt svært ved at se hvorvidt at at, øh, at jeg skal placere hvad, hvad skal jeg placere ham som? Skal jeg placere ham som en world tour rytter der ser sig selv som en der skal ud og vinde de største løb eller ser han sig selv som en outsider mentalitet og det er meget svært også ud for alle de her løb her der er i løbet af sæsonen hvad er han egentlig for en rytter? Han er svært at definere. Starter også hernede på, på Mallorca, får kørt sig i form, kører, kører en 17. plads hjem. Øhm, man skal sige, hvad er det, for en, hvad er det vi ser tit fra Alexander Kamp? Det er, kommer han med til stregen, så er han relativt farlig. Okay. Relativt er det store centrale ord her. Øhm, fordi han er ikke farlig farlig, men han, han er farlig nok til, at han kan køre en top 10 hjem mod Matthews-typerne. Måske endda udfordre dem uh, På hans bedste dag Hvis vi bare sådan siger at Han kører et anonymt Provence Han kører et anonymt Algarve Han kører et anonym uh, -Skyerne, Så kører han egentlig en ret flot stratte. Men hans forsæson Er han ikke tæt på at gøre noget Helt vanvittigt Før at vi ser det her resultat Og det er det er så en Kamp som noget kan være Det vil sige der er ikke rigtig den der store indikation Altså for to dage før der finisher han ikke den fjerde etape her øh, på rundstrækningen i øh, øh, Tour de Sart, eller Cykliste Sart, som er det her løb med SP. Han smadrer alt og alle i, som jeg glæder mig til at snakke om til den tid. Øh, men så bliver han femmer i Amstel Gold Race. Og, og, og det, prøv lige at nyde den her, øh, hvad hedder det, top 15 her. Du har Kvirk Vinder foran på den der sindssyge fotofinish med krossen fra. Du har benugt, Men han, han, han kører sig ind i en spurt Med Van der Pol Askren, Matthews Kyng, Hirschi, Dylan Dylan Turns Og Pitcock Og bliver fem, og han slår så mange af dem her Altså man kan sige I en eller anden sjov verden Så giver det her ikke nogen mening jo Altså i, i, hvis man virkelig tænker over Her er der en person som Hvis du kan køre så stærkt i det løb her Kan du så ikke også vinde etaper i Algarve Eller øh, på Mallorca eller Isat, eller... Altså, giver det mening, det jeg siger sådan? At det her ikke er ikke en indikation for, at han kan køre med de allerbedste. Og det er lidt den historie, jeg synes, vi ser omkring kamp, det er, at hans topniveau er faktisk vanvittigt højt. Hvor mange Pil bliver han 61'er 61 i løbet, han har kørt i top 5 i før, også mod typer. han finisher ikke Flash for Long eller kartongløbet, som vi snakkede om lige før med, med Kron. Så til Schweiz, kører også et relativt anonymt Schweiz rundt, udover at han har nogle udbrudsetapper, hvor det er anonymt, det er jo også svært at sige, når man er i udbrud. Han, han får noget tv-tid, og han, han får vist sig frem i, i, på et par etapper, når han får kørt nogle bjergpoint ind, men ikke noget, der er sådan helt vildt værd at snakke om. Jeg tror heller ikke selv, han vil highlight det. Og så var jeg jo selv nede dække, som jeg har snakket om nogle gange, det her Road Race, det danske mesterskab i linjeløb, og øh, der kører han jo bare en, en genial taktik. Kører i udbruddet fra start af, gør sådan, at trick, de kan sidde og slappe lidt af nede bagved, det er op til de andre, det kan de så ikke gøre, så inden han med at køre hjem fra udbruddet af sådan en Sebastian Lander type øh, De vi er ude i, hvor det lige pludselig bliver forfærdelig regnvejr til sidst. Og selvfølgelig sad han så til sidst sammen med, hvad hedder han, jeg øh, skal lige finde ham her, Julius Johansen, ikke? Jo, Julius Johansen, der kommer ind efter at have i hvert fald kørt med om, om sejren den dag, hvis han havde kommet med til mål. Så rejser han, øh, så, så har han en kæmpe løbspause, som vi kan se, henover Tour de France noget, kommer ikke med til turen, og det er heller ikke hans plan, og bla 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 bla, bla. og så øh, kommer han tilbage i Tour de Lange, den danske mester, kører et anonym Tour de kører et anonymt Danmark rundt, hvilket altid er sørgeligt, fordi det er Kidsvej og Alexander Kamp, de ellers rimer ret meget på hinanden. Og så på samme måde, som at man kan sige, her er der ikke en indikation for, at Alexander Kamp er ved at køre sig i form til at lave kæmpe resultat, men ved du hvad, så bliver han altså træer i Bretagne Classic. Slået af Wauvernard, Axel Laurence, øh, slår Arnaud Delis, verdensmanden, der, der vinder alle og alle, over alle og alle. Men slår også Gramey. Øh, vi kan bare gå ned ad listen her, der er, der er rigtig, rigtig mange gode rytter med den her dag her. Og øh, kører den her fantastiske spurt, hvor han kommer til allersidst. Og på øh, Titan Classic er jeg bare et eksempel på igen det her topniveau, som han også viser i Amstel. Så øh, kommer han ikke ind for tidsgrænsen i Maryland, øh, rejser over til USA, kører derover og så kører han de her kanadiske løb, hvor han kører en 15. plads hjem i Quebec, som også er et rigtig fint resultat. Øh, bliver 57'er nede øh, til, øh, til øh, hvad hedder det, verdensmesterskaberne. Og så tror jeg lidt, at han ved derefter, at han ikke skal gøre mere på trick. Det, er lidt, det virker lidt til, for han kører ikke så meget mere. Og øhm, går i arbejdstøjet de sidste et par løb her og, og, fører en del i Veneto Classic for eksempel. Der sidder han og fører en masse, og også i det Veneto. Det er begge de løb, der, der, der han sådan fører hest i. Øhm. Så Alexander Kamp har jo kørt en meget, meget flot sæson øh, i år, og hæver lidt sin internationale øh, aktieværdi, hvis man kan sige det sådan, i den forstand, at han i de allerstørste løb viser han tænder Amstel og Bretagne. Løb, som vi nu ved i fremtiden, vi skal holde øje med ham i. Vi ved bare ikke, hvornår vi skal holde øje med ham, fordi han kan lave det her. Han kan finde det her superniveau frem på de her indages løb her. Men han er også en rytter, som ikke får det ud af det, han kan i mange etabløbende. Så... Det er svært at sige, hvor at kamp han ender sådan karrieremæssigt, om han ender med at hive øh, eller nive et par store sejre. Han er kun 28 i den forstand, at han kan godt, han har måske, hvis han gider, han har jo bare kørt den ret længe allerede, ikke? han har jo kørt siden 2012, så han har allerede kørt 10 år nu, øh, sådan World tour is niveau, øh, eller, I forstår, hvad jeg mener. Han har kørt, han har kørt det, man, det, jeg tænker som professionel cykling siden 2012. Der har han kørt på kontrakt, været ude og køre sådan, Øh, uci point, potentielle uci point øh, hjem. Og hvis vi kigger helt op til 2018, altså 12-18, til det, det er jo alligevel en del tid, han bruger på at slå igennem. Og så har han jo haft de her tre sæsoner nu på Touren, så man kan godt håbe, at han har en 5-6-7 sæsoner øh, i sig. Hvis han virkelig er op i hovedet og er klar på det, så kan han jo godt køre til er 35, væk. så har han da i hvert fald syv år endnu. Og så tror jeg, at vi kommer til at se ham vinde et eller andet stort derude en dag, men det er svært at vide med sådan en type som Alexander kamp, fordi jeg kan ikke jeg, når, jeg, når jeg hører interviews med ham, når jeg, jeg mødte ham jo lige kort der til, øhm, til DM, så har man bare svært ved at se, hvad er han for en... Er, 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 han, er han, der, hvor han ser sig selv som på toppen af, hvor han skal være lige nu? Og så, og så har han måske et år eller to mere her, og så er han pigget. Eller har han den der ild i til at øhm, extent, som man, jeg vil sige, eller, eller få, en lang karriere, sådan en fuldsang karriere, hvor han ligger på år for år. Og som det første, at han er 32 år gammel, han faktisk måske rammer hans peak-peak. Det er svært at sige. Alexander Kamp, han får en, en 7 ud af 10 øh, for mig i den her sæson her. Fordi han laver de her to store internationale resultater. Og selvfølgelig vinder DM. Og DM er bare et løb, som øh, du kan ikke score under øh, 5 på min skala, øh, hvis du vinder DM. Fordi det er et er pisse løb at vinde. Og det er altid mesterskaber, altid. Øhm, prestigefyldte på en måde, hvorpå det faktum, du får en trøje med hjem og kører den resten af året, det betyder bare noget specielt. Du repræsenterer Danmark, og han er jo vores danske, han er vores danske held nu jo, så jeg håber virkelig, at vi kommer til at se ham i flere løb næste år, ramme hans topniveau. Hvis han kunne lave en MSP-transformation, sådan at han kunne være konstant hele sæsonen, være med, være i være, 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 ikke topform, men I forstår, hvad jeg mener. Aldrig sådan have de der kæmpe udsving. Der har vi altså en rytter, der kan vinde ret meget faktisk i virkeligheden. Altså han kan vinde ret mange løb, fordi hvis han har det niveau, igen, nu tager jeg bare et eksempel igen. Hvis han har det niveau, som han, som han viser i Britannia Classic, hvis han tager det niveau med til et lavere arrangeret løb, så vinder han jo de løb. For der er ikke en vav fanat, der slår ham. Så mit håb er, at vi ser Alexander Kamp køre nogle lidt mere Alexander kamp løb, eller i hvert fald finder formen frem jeg synes, han skal, hvis han stiller op i Danmark, rundt, så skal han jo være en favorit til at kunne vinde Danmark, rundt, og øh, det har han bare ikke været nu. Så. Eller bare han bare ikke i år hedder det. Øhm. Så det var Alexander Kamp, og jeg, jeg glæder mig til at se, hvad han skal gøre næste år, øh, og hvor han ender. Han bliver jo ikke på Trik, øh, det ved vi. Så han er rykket til det her Cancelada-hold. Undskyld, så det, det kan være, at øh, vi ser ham der snart. Den sidste rytter er en rytter, som jeg ved ikke, hvor mange folk egentlig kender til det er vores 21-årige stortalent, Frederik Vandal, som af alle videoer, vi har lavet indtil videre, af alle rytter, vi har snakket om, så vil jeg sige, at han er den mest underrated rytter af dem alle sammen. Han er bare blevet en, øhm, en all-round rytter på en måde meget hurtigt, som gør, at jeg, jeg kan ikke lade være med at se ham blive, blive noget stort en dag. Øhm, og det mener jeg virkelig, fordi det, der er noget... Der er noget, øh, noget bjergrytter i ham, der er noget øh, holdbarhed i ham, og der er noget løbsnæs i ham, som jeg synes, der er gået mange af kommentatorerne i de løb, jeg har set forbi. Altså, han er, det er blevet italesat. Wow, det er der Frederik Vandal der er der. Frederik Vandal er med. Frederik. Men når man kigger på, hvor han sidder i visse løb, og hvad han egentlig kan, og hvor meget han kører. Her har vi altså bare en, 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 en af de der ryttere, som... I modsætning til, men jeg, jeg vil gerne gøre det meget klart vi er enige om, at Skelmose har gjort det bedre i den sæson her. Vi er enige om, at Skelmose har vist, at han kan vinde. Men der er også bare en, en naturlig hype omkring Skelmose på en måde, som der ikke er omkring Frederik Vandal, selvom at de besidder nogle af de samme kvaliteter. Og det er ikke unormalt, at den udvikling, for eksempel Skelmose har taget i år, hvor at han tager et, lidt et, et, kvantespring i år, Skelmose, jamen så tager Vandal måske ikke lige så stort spring, men de har begge forbedret sig så meget i de her terrænger, der er interessante, at jeg tror, at vi kommer til at kunne se øh, Vandal blive... Altså... Man skal aldrig... Man, nu sigter vi altid højt her på, om danskerne. Her på Cykelfilosofen. Fordi vi har klaphatten på, ikke? Øhm. men hvorfor skulle han ikke kunne blive en stor, stor bjergrytter en dag? Det, det, kan jeg ikke se, hvorfor han ikke skulle. Lad os bare gå igennem gennem sæsonen. Igen starter bare flot ud. Altså kører bare stærkt i de her startløb. Nu har vi lige set de andres resultater i de lignende løb her. 14'er, 16'er, igen, Murcia i her, Kobe vinder, men han er altså med, hvor det er sjovt, og hvis vi bare kigger på igen, rytter, han slår og så osv., der er mange gode rytter. Øhm. han er bare en, en, en han, er, han er jo sådan de, de skyder ham jo sted, så tidligt på mange etaper, han får lov til at arbejde, men de etaper, han ikke, han ikke skal arbejde for alle de andre, der kører han altså med i finalerne, og øh, det her det er et eksempel på, på en af de etaper, øh, hvor han gør det. Den her øh, femte sidste etape af Bartali. Der gør han altså øh, øh, med øh, om, om de sjove placeringer, og jeg ved godt, der er langt op til udbrudsfyrene øh, heroppe. Men igen kigger vi, hvem det er, han slår. Øh, Van der Pool, Ulisi, lignende rytter. Så det igen, det er en hård etape, han kører flot på. Øh, Hopper vi videre op igennem retten så er der lidt DNF og sådan noget. Men han kører jo bare de her løb, hvor at han skal være kanonføde. Altså kigger vi på det hold, som der bliver stillet op med. Øhm. Kan, man, kan man se det faktisk her? Det kan man ikke. I guess. Øh, kan jeg ikke rank efter teams? Øhm. Godt se her. Det det her, det er jo det, er jo det hold, han kører med øhm, i, i, øh, i, øh, i Baskelandet rundt. Og det er altså Groschartner, Bukman, Kemna, ham og Vlasov. Altså, han bliver jo nødt til at være kanonføde her. Fordi Vlasov kører sejren. Groschartner er et større navn. Og et andet sted i hans karriere. Bukman har blevet været fire eller tre. Fire i turen. Og, og Kæmpe har vundet store turetab, og så Selvfølgelig bliver han kanonfødet i sådan et løb her. Øhm, så på den måde kan man sige, at, øh, at han, øh, han er jo en rytter, som... Han får ikke chancen for at vise, hvad han kan. Men han er jo bare med og vigtig. Og, og sidder bare tit og, og, og laver det vigtige arbejde på nogle vanvittige hårde etapper. Flyver vi op igennem øh, de forskellige løb her, så kører han flasheballon, hvor han ikke rigtig bliver noget igen af kanonføde. Det samme med han i Romandiet rundt, der er han også kanonfød. Og når jeg siger så mener at han er hjælperutter. Altså, vi kigger udelukkende efter resultater her. når vi går igennem sæsonen, har han lavet et stort resultat? Hvad, indikerer det resultat? Og så videre, og så videre. Når vi så har en situation, hvor at det er rimelig tydeligt for alle og enhver, der kigger ud fra, det er ikke nogle gode resultater. Nej, nej, men i modsætning til en Andreas Kron eller en Alexander Kamp, så får de også lov til at køre deres egen chance, når de beder om det. Stort set i alle løb. Og det og det gør det gør sådan en, en en rytter som Vandal bare ikke og det er meget meget tydeligt, fordi han sidder og i det her, på de her svære etapper. Øhm, kører et et lidt øh, lunkent øh, Norge rundt, øh, og kommer til Schweiz og øh, og har det heller ikke så godt i Schweiz rundt. Øh, bliver syg, udgår med corona, som gør at han ikke stiller op i øh, i det her, hvad hedder det, Danmark Road Racer, som vi snakker om nogle gange, linjeløbet i Danmark. Så tager han så til gengæld til Valoni og bliver 4 øh, i, øh, i ungdomsklasser og manglet dernede. Men generelt set kører bare en masse flotte etapper. Vi kan se på den etape her, blandt andet kører han hjem og bliver 10'er, igen sådan kuperet, svært terræn. Kigger vi på de folk, han kører, han gør med, så er der blandt andet en skilmose, men det er igen gode rytter. Øh, et, et, et altid interessant øh, og kører cykelløb i Belgien, ikke? fordi der, det er så altså bare folk, der har, har kørenæse. Og han kører bare nogle fine resultater hjem på alle etaperne, og viser også bare, at han kan køre med i sådan top 20, når han får mulighed for det. Så kører han det her Saskertur, øh, som han også kører øh, ret fint øh, i generelt set, øh, men ikke, ikke noget, der sådan, igen er værd at skrive hjem omkring, men igen, han er med i på visse etaper, hvor det er spændende og sjovt. Så bliver han kanonfødt endnu en gang øh, for det danske landshold til Europamesterskaberne, hvor at Mørkøv og, øh, og Mads P. de kigger sig en spurt fuldstændig øh, til sidst, men et, som Thomas Bayer siger, det mest kedelige løb i løbet af sæsonen, og det vil jeg være øh, enig i, at det var det. Så kører han Danmark rundt, hvor at han prøver øh, at køre et, øh, et klassement, og det går ikke sådan vanvittigt godt. Så øh, finisher han ikke på Britannia Classic, men så kommer vi til de sidste løb her i sæsonen, og der vil jeg gerne lige sige, at i forhold til hvor meget han sidder og fører, og hvor hårdt de her løb er, så både Montreal og Quebec, der kører han vanvittigt stærkt. Altså han kører to, igen du kan ikke se det på resultaterne, men hvis man så løbene, så vil man vide, at han har arbejdet rigtig hårdt i de her løb, og han har kæmpet for at, øh, at holde hans kaptajner inde i nogle finaler, hvor der bare blev kørt sindssygt stærkt i 50-60 km. Så, og der var han bare en, en afgørende faktor for, at de, at de rent faktisk var repræsenteret bor. Og så kører han de her øh, okay løb til sidst, hvor han så kører hans største hvad kan man sige, resultat i sæsonen hjem til sidst i Per Mongle, hvor han er med i den gruppe, der kører væk og aldrig bliver hentet, øh, der kører væk på den her stigning og ikke bliver hentet. I fed forfølgelsesløb hedder det. Og øh, hvis vi skal slutte af med at og, og sige et par ord om sæson. Han er 21 år gammel. Han kører stark i bjergene. Han kan faktisk godt selv køre med os, hvis han får muligheden. Og jeg vil tro, jeg vil tro uden at være helt sikker, at vi kommer til at se ham tage et skridt op næste sæson og blive endnu mere farlig. Øhm, jeg er meget stor fan af, af ham, øhm, og jeg tror, at han at han, øh, at han, at han er faktisk en, der, der kan blive til noget rigtig, rigtig stort, hvis han får lov til at udvikle sig og blive ved med at udvikle sig. Øhm, han har i hvert fald en kontrakt på bordet næste år, og vi må se, om han ikke... Øh, på grund af det kontraktsæson, ikke skal finde noget ekstra frem. Så, øhm, så det er lidt om Vandal. Han får for mig en, øh, en, 5 ud af 10 for den her sæson her, fordi han, øh, han ligger lige der, hvor han skal ligge i hans udvikling, men han laver ikke noget kæmpe resultat på noget tidspunkt i sæsonen. Han er, øh, han er bare en lirens rytter, og jeg, jeg vil bede alle folk om, der ikke kender til Frederik Vandal, at holde øje med ham, når han kører løb, fordi han, han er faktisk rigtig synlig tit og med, hvor det er sjovt. Så det var Frederik Vandalen, så tak fordi I har siddet og set med. Mit navn er selvfølgelig Christian Vestergaard Christensen, og jeg er cykelfilosofen. Vil I gerne hjælpe den her kanal her? Vil I gerne have, at jeg på et eller andet tidspunkt måske kan interviewe en rytter som Frederik Vandal, At jeg kan komme i kontakt med forskellige sportsjournalister, og jeg kan måske have en podcast og så videre, hvor at der virkelig kan blive nørdet cykling, og hvor der kan blive snakket om ting, der ikke altid er tid til i alle de andre danske, cykelpodcasts og cykelprogrammer i Danmark, jamen så støt kanalen ved at subscribe, ved at like videoen, hvis du godt kan lide den. Hver gang man liker en video, så er der bare flere folk, der kan se det, og det hjælper jo mig med ligesom at komme ud til flere mennesker. Og det er en helt nem og gratis måde at støtte kanalen på. Så det håber jeg, at du vil gøre derude, og ellers så vil jeg bare sige, at vi ses i næste video. Ha' det godt!